Velkommen til Drive Green TV's juleshow her på kanalen om elbiler og grøn transportomstilling. Ja, i dag er vi rykket fra vinterkulden og ind her i varmen foran pejsen for at runde elbilsåret af sammen med jer. Og vi skal se tilbage på nogle af de mange elbiler, vi har haft fornøjelsen af at teste i årets løb. Og til jer, der bliver hængende helt til slut, så er der naturligvis en lille juleoverraskelse. Ja, og hvis I ikke allerede abonnerer, så husk at trykke på abonnerknappen hernede i højre hjørne. Så holder vi jer gratis opdateret med nye videoer om elbiler og grøn transportomstilling. Det har været et ualmindeligt mærkeligt år. Vi troede, at alting skulle handle om elbiler og grøn transport. Men i virkeligheden så kom det til at handle om virus og håndsprit og mundbind. Og dog, der har faktisk været nogle spændende biler på programmet i årets løb. Ja, 2020 blev på mange måder de små bilers år. Minibilerne er blevet elektriske, og vi testede fire forskellige for at se lige på deres stærke og svage sider. Prøv at se med jer. Ja, det er en stille munkesang fra Frankrig. Man har også følelsen af at føre en større bil, end man i virkeligheden sidder i. Ja, det er jeg enig med dig i. Man kan næsten nøjes med at bruge én pedal. Du bruger bare speederen, og hvis du skal bremse, så slipper du bare. Så charger du. Der er ikke adaptiv cruise control i den her. Den bremser ikke ned, når du er ved at køre op inden foran kørende. Det er i grunden et mærkeligt sted at spare. Synes jeg. Så nu er der mulighed for at besøge. Jeg synes, der er en lastbil dernede. Nej, der er en lang. Ej, det er... Det er ikke sådan en voldsom mod i gang, synes jeg. Nej, lige præcis. Det havde jeg måske troet, den var. Så CCS-stikket er ikke standard? Nej, det er det ikke. Normalt ville du bare lade med 22 kW AC. Nu er vi på vej ud på motorvejen. Ja, jeg synes, der er ekstremt gode sæder i den her bil. Det er rigtigt. Helt vildt faste og yder den perfekte støtte. Lækker, lækker bil. Fed stil. Fed europæisk stil. Mm-hmm. En masse børnesygdomme og små underligheder er luget af vejen. Men? Ja, men der mangler noget. Ja. Der mangler nogle ting i forhold til prisen, synes vi. Ja. Jeg synes helt fuldstændig grundlæggende, adaptive cruise control, det skal der være. Det har været skønt. Det har man jo vendt sig til. Det er i alle mulige andre biler. Ja. Hvorfor det ikke burde det? Det er mig en gåde. Ja, og hvorfor skal man tilkøbe muligheden for hurtig ladning? Ja, det virker også mærkeligt. Men stadigvæk vil jeg sige, et meget, meget godt bud til pendleren og til byboen. Nå, men er det ikke på tide, at vi kommer ud og er bilen og ind på forsædet igen, hvor vi hører til, og så kommer ud og trille en tur? Jeg lader mærke til, at du skulle starte bilen med en nøgle. Ja, faktisk næsten identisk nøgle med den, som jeg starter min 20 år gamle Passat med. Det er det samme design fra Volkswagen Group nærmest. Og det skal man så altså også bruge i denne her moderne elbil. Og jeg har også allerede puttet min cruise control på, som ikke er adaptiv. Det kan du lige så godt tage mit ord for, i stedet for at køre op i måsen på nogen. Ved hastigheder over 65 km i timen, så har den også lane assistant. Og det er en god, pålidelig lane assistant, som venligt, men bestemt, tager lidt over. Og det her, det er så vel at mærke standardudstyr i en bil til 150.000. Netop. Ja. Den fylder ikke meget i landskabet. Den er meget nem at komme rundt, selvom sådan forholdsvis smalt sted som her. Jeg synes ikke, at den føles som en billig bil at køre. Mm-hmm. Overhovedet ikke. Altså, jeg vil sige, mine forventninger var ikke så høje her. Nej, jeg mener primært, at det er en bybil, og det er en pendlerbil til kortere afstand på grund af batteriets størrelse. Ja. Mega positiv overraskelse. Troede, at man skulle sætte sig ind i discounternes discount-bil, men det var det ikke. Den er behagelig at køre i. Den føles velbygget. Den ligger godt på vejen. Og der er sindssygt meget udstyr, som er standard. All in all. All in all. Super godkendt. Og endnu et flot skridt på vejen i den her udbredelse af elbiler i Danmark. Den er stram. Den er kompakt. Det er som at sætte sig imellem Mick Jaggers baller og køre en tur. Forestiller jeg mig. Jeg er ikke noget, jeg
Måske er det et dårligt billede. Måske kører en tur mellem Mick Jaggers ball. Jeg vil, ja. Han er også oppe i årene. Så den her. Mm. Det er jo, princippet det er jo et 61 år gammelt design. Æstetisk er den jo flot. Men jeg får også lidt mindre værd over det, fordi jeg synes, altså æstetisk, der er den ligesom mere, du ved, ICDS, end jeg er normalt. Jeg føler, jeg skal tage pænt tøj på, hvis jeg skal køre ind. Jeg synes, at den måske er lidt phony fin. Det er den feel, jeg får. Altså, jeg synes, den er ret flot. Men jeg synes ikke, vi er ikke i Jaguarland. Nå, men Ole, nu har du jo siddet og badmouthet den fine, fine mini. Ja, det har jeg. Jeg tror, at er det ikke på tide, at du selv ser, om du ændrer opfattelsen, når du har købt det ordentligt, måske? Jeg sagde alt det her med, at det var lidt som, at nogen havde købt et mini-franchise og så videre. Og det mener jeg sådan set stadigvæk, men det betyder ikke, at det er nogen dårlig bil. Whee! Åh, hvor fedt. Det bliver faktisk noget med at køre lidt for turens skyld. Og køre lidt fjollet, fordi man ikke kan lade være. Ja da. Jeg synes, jeg kan bemærke, at dine mundvige er på vej op ad en bagskægget. Ja. Jeg er ikke meget for det. Du tøede op undervejs. Du er ikke helt glad til at starte med. Nej, det hjalp meget at komme i førersædet, må jeg sige, på hele oplevelsen. Jeg har det godt med det signalbilen selv. Jeg synes, det holder. Ja, det er fint med dig, Jacob, men vil du købe sådan en? Det er en fed bil. Det er bare ikke en bil, jeg kunne se mig selv i. Mm. Jeg er simpelthen ikke. Jeg er ikke cool nok. Sådan, det er min grund til, at jeg ikke vil købe den. Mm. Og du synes, at det er. Jeg er alt for cool. Ja, endelig er vi ude at køre. Mm. Og selvom at det er et kæmpe. Det er gadget galore med denne her bil, så er det jo altså først og fremmest en bil på fire hjul. Fire hjul, som er placeret i hjørnerne af denne her ikke ret lange og ikke ret brede bil. Jeg vil faktisk sige, at dens største fortrin er selve køreoplevelsen, styretøjet, som er vildt direkte, og det er faktisk på højde med Mini Cooper. Okay, det er noget af en anden pris. Det skal du sgu. Ja, det må jeg sige. Vi har snakket tit om, gad vide om stoplysene, de reagerer, når man bruger den regenerative bremse, og det kan man se her på den lille tegning, at ja. Ah, okay, det er faktisk en ret fed lille detalje der. Et stykke hen ad vejen vil den styre for os og gøre det glimrende. Alt er godt lige indtil, at man får øje på måleren, der angiver, hvor meget strøm vi har tilbage på batteriet. Tallet, det bliver mindre og mindre, og det går lidt for hurtigt. Vi kan roligt sige, at det er en bybil eller en pendlerbil til nogen, der ikke bor frygtelig langt fra deres arbejdsplads. Jeg synes faktisk, det er en meget god blanding af det her sådan retrospektive, klassiske med noget træ, som så ikke er træ, og så noget virkelig, virkelig moderne med det her kæmpe skærmsopbud. Den er jo lige til at sætte sig ind i, og det er jo som at tage en sportssko på. Ja, den klipper de rigtige steder, og man føler sig virkelig godt tilpas i den. Nu er vi nede på, at den siger 90 km tilbage. Og 55% på ja. Batteriet. Og nu siger den 89. Det går altså forrygende hurtigt. Det går forrygende hurtigt. Vi ligger på det der 130, som man må. Og lige nu siger 87. Vores gennemsnit hedder 29,3 kWh. Per 100 km. Det er ikke. Det er møg. Ja, det er ikke imponerende. Men gid der dog var flere kilometer i den, fordi det er virkelig en fornøjelse. Ja, tak til en kop kaffe. Jeg tror, det er på tide. 2020 blev også året, hvor vi så den formentlig sidste udgave af en af de elbiler, der har været med i rigtig mange år. Nissan Leaf. Ja, det betyder jo, at det var sidste chance for at finde ud af, hvor meget spagnum man egentlig kunne proppe ind i bagagerummet på sådan en. Velkommen til havecentret. Nu er det endelig blevet tid til den spagnum-test, vi har taget tilløb til igennem nærmest flere år. Vi har vores Nissan Leaf, vi har et bagagerum, og vi har et bjerg af spagnum. Så, let's do this!
Godt. Jeg tror, vi skal sige, at vi stopper her. 550 liter. Det var da alligevel en del. Den er ikke så hårdt affjedret som mange af de andre elbiler er. Den er lidt mere blød, lidt mere bouncy. Men selvom bilen til gode ser den her måske lidt morfar-agtige kørestil, så har den stadigvæk et kraftoverskud. Den rykker fint. Det er bare ikke en sporty bil ellers. Nu bremser jeg ikke og slipper bare pedalen. Og her holder vi 10 meter foran krydset. Man skal lige lære at køre med det. Der, hvor det så bliver lidt mindre civiliseret, det er de her evindelige alarmer. Det er som at køre med verdens mest emsige, dårligt seende co-driver. Pas nu på, du er ved at gå over siden af vejen. Du er vejen i modsatte vejbane. Ah, cyklist. Jeg er træt. Er du også træt? Hey. Det er en Leaf. Det er en Nissan Leaf. Hvis man kan leve med nogle lidt små, ukomfortable sæder. Hvis man kan leve med at blive omsluttet af lyden af alarmer og skulle navigere mellem tusindvis af knapper, så er det faktisk stadigvæk en virkelig behagelig bil at køre i. Den kører godt. Når man holder den op mod en Kia e-Niro, så er den jo altså 50.000 billigere, og det er da bestemt værd at tage med. Absolut. Sine overvejelser. Ja. Jeg glæder mig rent faktisk til at se, hvad Nissan finder på, når de laver en spritny næste gang. Vi er så endelig på landevejen nu. Og jeg har kørt i den i de sidste par døgn, og jeg synes, at kvalitetsfornemmelsen er fantastisk. Det er jo ikke sådan, at du har det som om, at du er i direkte kontakt med de to forreste hjul, ligesom i en Mini, og at nu skal vi ud og æde sving. På den anden side, så gør den bare det, den skal. Den adaptive cruise control, som jeg er begyndt at bruge næsten hele tiden. Den sidder jo nede på en ekstra stil kontakt, som måske førnævnt. Men man kan ikke se den, du kan ikke se den, og det er fordi, man kan ikke se den, når man kører bil. Den sidder dernede, og du kan ikke se, hvad du gør, så du bliver nødt til at lære dig det på forhånd. Så der er lige nogle nye teknikker, man skal lære sig, inden man virkelig kaster sig ud i MG ZS EV. Ja, og i øvrigt er det ejendommeligt navn, ikke? Når man lige har fået skruet ned for alt blæset, så kan man høre en elmotor arbejde. Og man kan særligt høre den, når man slipper speederen og motorbremsen aktiveres. Jeg tænker, jeg kunne næsten godt finde på at købe den netop, fordi den lidt giver en, tør jeg sige, fuckfinger til noget af det etablerede marked. Tænker fordi du, den bare er så god og så billig. Ja. Så det at tage imod sådan et tilbud, synes jeg også er en fornuftshandling. Okay. Som egentlig... Er det dig, der gjorde let, der taler nu? Jeg er imponeret over, hvor meget man får for pengene for SUV i en billig elbil. Ja, for søren. Altså, det her det er topmodellen. 250.000. Mm. Masser af bil, masser af plads, masser af komfort. Der bliver færre og færre undskyldninger for ikke at gøre det her. Nu kommer Kina sgu, og om hjørnet så kommer der endnu flere. Det her det er jo bare den første. Ligesom alt andet i bilen, ligesom kabinen og alt andet i bilen udstråler kvalitet og luksus, så altså, selve køreoplevelsen er også ekstremt luksuriøs. Som man måske kan se, så er der et boost, står der boost her, og det kan vi altså aktivere ved at sætte den i sportsfunktionen, og så får vi altså almindelig meget ryg at gøre godt med. Hvis jeg køber en bil til næsten 1 million, og sætter mig ind i den, så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at bilen egentlig selv bare overtager det der med kørsel, så skal jeg ikke spekulere for meget på det. Og vi er så meget tæt på at være i noget nu, hvor bilen rent faktisk kan det. Den er baseret på skiltgenkendelse. Her der er et skilt med en vejarbejder på 50 km. Det opdager den og sætter automatisk hastigheden ned til 50 km i timen. Bravo. Andre trafikanter synes, det er så rart, at de vinker til en, som regel kun med en finger. Der kan man mærke, at det tyske hvidkitlede ingeniører i den grad har. De har været på arbejde, og de gjorde det færdigt. De gjorde det færdigt? Ja. Ja. Det er en formidabel førsteklasses oplevelse. Jeg sidder så godt i det her sæde. Jeg bliver krammet af tysk automøbeldesign. Det er en
vældig, vældig stor bil. Og der er jo ikke sådan en smart automatisk parkeringsfunktion, selvom faktisk på første gang, vil sige, der kunne jeg så godt have brugt den der. Nu cruiser vi med 130. Vi efterhånden med 130, ja. Og der siger den 23. Ja, mellem 23 og 24, ikke? Igen, det er jo faktisk det, som Audi opgiver som gennemsnit. Det er det, den bruger ved 130. Det er rimelig imponerende. Godt gået, Audi. Alting spiller jo, som det skal. Der er ikke noget, der knirker. Der er ikke nogen paneler, der gaber. Der er ikke noget, som lige er sådan hovsaløs. Det er virkelig gennemtænkt, og det fungerer. Men det gør også den anden. Jeg er ked af at sige det. Det er en lille bit smule kedeligt. Til luksussegmentet, så er det jo fedt, at der er en bil som det her. Sagens kerne er nok, at det er slet ikke mig, og det er jo ikke bare fordi, at jeg er en helt anden... En helt anden støbning. Du får simpelthen for meget kvalitet her. Ja, og for meget luksus. Det kan også blive for frosset. Det er en ekstrem bil på mange måder. Ja. Og jeg kan anbefale alle at få en prøvetur i den. Altså, det er en vild oplevelse. Vi havde glædet os til mange flere nye elbiler, men vi venter desværre stadigvæk. Tak corona, tak regering og Folketing for at være så sløve, at vi stadigvæk sakker en hel del bagud med hensyn til elektrificeringen af vognparken. Ja, for 2020 blev også året, hvor vi forsøgte at finde ud af, hvad regeringen egentlig vil med elbilerne. For selvom forskerne er helt klare i deres anbefalinger, ja, så er regeringen altså noget mere vag. Vi skal være meget varsomme med at satse, om jeg så må sige, hele butikken på noget, hvor der kan nå at ske en udvikling over de kommende år. Men så risikerer vi jo at komme bagud i forhold til at nå vores mål. Men det er jo også derfor, at man kan jo ikke nøjes med at kigge på de personbiler, der kører på vejene. Vi er også nødt til at kigge på varebilerne, vi er også nødt til at kigge på lastbilerne. I klimaet har vi meget vanskeligt ved at se, hvor man skal hente resten af emissionerne, hvis man nøjes med at nå frem til 500.000 elbiler. En af de virkemidler, vi i hvert fald kan se, der er et stort potentiale i, og det tror jeg, alle er sådan bredt anerkender, det er at det, man kalder electrofuels. Det er en misforståelse at tro, at vi skal erstatte elbiler med Power-to-X. Det, at vi bruger vindmøllestrøm sammen med noget kulstof og laver nogle syntetiske brændsler, betyder, at vi kan spare enorme mængder biomasse. Og det er det, der gør, at Power-to-X og electrofuels er en del af det samlede billede og det samlede system. Det, vi ikke kan nå med elbiler, der kan vi være nødt til at bruge Power-to-X. Hvorfor ikke ligesom tage skridtet fuldt ud og sige, nu er det det, vi satser på, i stedet for at holde det lidt hen hele tiden og se, der kommer noget andet, der kommer Power-to-X, og vi lægger trædesten ud. Ja. Det haster jo. Ja, men det er jo ikke, fordi vi ikke også vil fremme elbiler. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad er vigtigst, at reducere CO2 eller at fremme elbiler? Og i den sammenhæng, der prioriterer ikke nødvendigvis, altså fordi skyggeprisen ved at introducere mange elbiler i Danmark er markant højere, end den vil være ved for eksempel at lave en CO2-fortrængning. Det her, det kan erstatte nogle brændsler ind i den tunge transport, hvis vi i øvrigt er villige til at betale omkring 50-100% mere, end vi er vant til at gøre lige nu i den tunge transport, fordi det kommer det til at koste. Det kommer ikke i den fremtid, jeg kan se, til at konkurrere med det fossile. Og det er også sådan, at Power-to-X på intet tidspunkt kommer til at kunne konkurrere med en elbil. Anbefalingen er så klar. Elbilerne er her, de virker, og de giver mening. Eller gør de? Er det i virkeligheden en stor gang greenwashing, stikker vi grønt transportblå i øjnene på os selv og på vores børn. Vi har besøgt en af Danmarks førende glaciologer, den tidligere direktør for Nansen-centret i Norge, modtager af DR's Rosenkjærpris og nuværende prorektor for Syddansk Universitet, Sebastian Mernil. Og gæt lige, hvad for en bil han kører i. Jeg kører elbil, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man presser på ind imod den her omstilling af samfundet, hvor vi skal gå mod mere vedvarende energi, stigende grad af elektrificering og stigende grad af energieffektivitet. Det er en udvikling, der er i gang, og vi er jo kun lige i gang med de første små skridt. Men der er ingen tvivl om, at det er den vej, vi skal gå, når vi skal omstille samfundet. Det er, at vi skal have mange flere elbiler ud på vejene. Og det er klart, at altså, alting skal starte et sted, og jeg vil gerne være med til at bidrage til de første skridt i den her store udvikling af samfundet.
Man kan sagtens ændre mange ting, såsom kost og det med at flyve og måske forbruge mindre. Men jeg tænker, hvis man som familie, som privatperson, skal være med til at skubbe på, jamen, så det med at købe en elbil, det er i hvert fald en af mulighederne af mange. Og den mener jeg, at man skal gribe, hvis man har muligheden for det. Og så tror jeg også, at når man først har købt en elbil, og man har prøvet at køre elbil, jamen, så er det svært at komme tilbage til en fossil bil. Der er rigtig mange gode ting, rigtig mange bekvemme ting og lækre ting ved at have en elbil, som jeg ser det. Køreglæden, synes jeg jo, er betydeligt større ved at køre elbil, end den er ved at køre en almindelig dieselbil eller en benzinbil. Vi har stødt på ganske få udfordringer i vores familie. Jeg mener, at det handler om, at man skal planlægge. Når den er ved at være lav på batteriet, jamen, så lader man den op, og det gør vi typisk om natten hos os, så den er klar om morgenen og lader op til det, vi nu skal bruge den til. Når vi skal på en lang tur, jamen, altså, så skal vi selvfølgelig lade den fuldt op, og det vil sige, det skal vi lige planlægge. Så det vil sige, aftenen forinden, der justerer vi den, så batteriet får fuld kapacitet. Når vi er på en tur, jamen, så skal vi jo gøre et par stop. Vi har to små børn, så de skal jo på et tidspunkt tisse, have en juice. Og det vil sige, det gør vi jo så de steder, hvor der er ladestandere rundt omkring i Danmark. Og det vil sige, det holder vi ind, og så lader vi op, og så kører vi videre. Så jeg synes ikke for vores vedkommende, at det er de store udfordringer. Det kræver lidt planlægning, og det kan vi fint leve med i vores familie. Vi skal væk fra brugen af fossile brændsler, også i transporten, også hos biler og lastbiler. Og der mener jeg, at elbiler, det er den rigtige vej at gå, og det er den vej, vi skal gå nedad i fremtiden. Kære seere, tak til jer, der har sendt ris, ros, idéer, kommentarer til alt det, vi går og laver her på vores kanal. Noget af det har vi kunnet svare på selv, og noget af det har vi naturligvis været nødt til at sende videre til endnu klogere hoveder end os. Generelt så har jeres engagement været med til at gøre os meget klogere på elbiler og grøn transport. Så tusind tak, fordi I kigger med. Ja, tusind tak. Og som sagt, intet juleshow uden en overraskelse, intet juleshow uden musik. Og hvad kunne være en større musikalsk overraskelse end en gang god, gedigen nordisk surfrock? Nu har vi glæden af at kunne præsentere det nye julehit fra Beach Berserkers, Coronavidad. Værsgo!
tak fordi I så med. Vi ses igen til næste år. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Jul sikkert. Jul grønt.